shit. Jeg ved ikke, hvor mange skud jeg har endnu. Jeg skal lige tjekke 2 sek. Jeg har ikke mange skud endnu. Okay, mand. Ej, du har noget, du kan arbejde med. Men du har ikke skyde helt så vildt nu. Det der skal ske nu, det er også, vi skal op og lave en meget konkret operation. Vi skal op. Du kan flytte med op på de her teammates længere fremme, der holder. Næste runde, så tager jeg sgu bare med nogle ekstra high caps. Ja, gør det. Så kan du bare ligge og skyde her meget. Ja. Der er nogen deroppe. Så kan man godt bruge dig alligevel. Så den der ude, så du ikke rammer på det der. Det rammer de ikke, tænker jeg. Nå. Ja, det kan du godt risikere. Han blinker. Ja. Jeg fucking elsker det her. Tager han ikke. Og det bedste er, at det er semi. Man burde få et rigtigt LNG deroppe. Man kunne godt, men det er altså så hurtigt som jeg skyder der, ikke? Så hjælper det næsten ikke at have en rigtig. Nej, det var sejt. Selvfølgelig. Okay. Vi skal kommunikere, så de her teammates begynder at holde op. Ja. Af. Og så skal vi bare vi skal frem. Hvis vi kan arbejde på det vindue der, ja. Så kan vi få langt. Hvad med de andre? Hvad fuck laver de? Jeg ved det ikke. Jeg tror bare, han sidder og hygger sig. Han sidder og holder. Laver ingenting. Jeg så bare nogen bevæge sig. Ja. Bang. Hvor langt er der er sået? Skift. Holy shit. Det er modtaget slut. Vi står nede i hjørnet, hvor LMG står også. Mød mig hernede, så laver vi lige hurtigt en plan, og så rykker. Jeg sidder og holder. Hvis der er nogen, der stikker et hoved ud, så kommer der nogen skud ned. Ja, har du stadig teammates ude foran? Vores teammate er ved at, jeg tror han pusher op. Han får ikke nogen stød fra os. Det gør han ikke. Vi venter. De kommer der. Der er Alexander i hvert fald. Okay, fed. Gutter, kom her bagved. Yes. Undgår vi skudt fra fortet. Der er ikke nogen, der kigger over, i hvert fald ned ad gangen der. Fed. Okay, gutter, vi flytter LMG med op. Jeg har ikke mange skud mere. Nej, men du har nok til. Du skal skyde på et fucking vindue. Nej, jeg skyder på det vindue, så kan du begynde at operere. På den anden side, altså, hvis de bare tror, jeg skyder. Altså, bare lyden kunne være nok til at skræmme dem væk fra vinduet. Okay. Vi har en, der står der. Du skal bare skubbe venstre, bare skubbe til venstre. Når du kommer over til hjørnet, kan du se vinduet. Og den nede, den meget til højre, eller den lidt til højre? Højre. Meget ud. Højre på venstre side af fortet. Kan du se lige foran den sorte trekant? Nå, der? Lige over dækken. Der sidder en. Der sidder en, okay. Bare rykke op. Eventuelt gå, hvis du skyder på det. Altså, hvis I vil, så kan I løbe forbi, og så giver ham skid her. Nej. Bare skyd på det. Gå frem, mens du skyder på det. Vi skal frem til den brune dækning. Ja, kom. Jakse. Go. Ja, op og skyde på... Den lige her? Ja. Den lige ved døren? Der sidder en deroppe. Den lige ved døren? Er det den, vi taler om? Det er vinduet tættest på her. Ja, så den ved døren. Ja. Jeg ved ikke, om der er en dør. Der er en dør på venstre side af den. Hvad nu så kigger ham? Han ved også, jeg er der. Okay. Undskyld! Det var virkelig undskyld, det var ikke med vilje. Bang! Undskyld. Vind i fort! Bang! Vind i fort! Undskyld. Okay, Markus, du skal op og prioritere os, så kører vi med sæde. De sidder og kigger ud langs kanterne her. Oppefra eller nede? Ja, oppe. Få en masse ild på dem, så de ikke kan gøre noget. Så kan vi begynde at komme ind her. Spørgsmålet er, hvis jeg går tilbage her, om jeg kan skyde op. Nej, det kan jeg Nej, det ikke. kan du ikke. Du skal op her. Ind imellem her. Der er nogen, der skyder på dem. Du skal bare holde dem nede. Ja, bang. Det er igen. Stikker de hovedet over eller gennem vinduet? Ja, toppen. Ret op i top. Ret op i top.
Det tror jeg ikke, vi har. Der er en oppe, tror jeg. Lige til højre for vinduet. Så, nu er jeg klar. Nå. Så slap de billigt. Ej, det der er sådan en handheld nade launcher. Ja. Den er meget praktisk, hvis du lige skal clear rundt om. Hvis du skal clear rundt om hjørnet. Nej, du skal have hovedet rundt om, men alligevel. Det er bare en shotgun, basically. Det var spillet slut, ikke? Super. Det var det. Shit, det var sjovt.